Hej og velkommen til denne Klubmodul videoguide. I den her video skal vi kigge nærmere på Shoppen. Shoppen er vores webshop-modul, hvor igennem I selvfølgelig kan oprette forskellige produkter og så sælge igennem hjemmesiden. Vi starter heroppe og igen skal lige starte med at oprette nogle shop-info, inden vi kan gå videre til at oprette vores produkterne ind på produktoversigten. Vi klikker på shop-info. Og her skal vi som det allerførste lige indtaste nogle helt basale ting. Vi skal vælge som det allerførste, hvilket kontonummer indtægten fra shoppen skal registreres på. Og her vises de tilgængelige indtægtskonti. I kan selvfølgelig oprette jeres egen. Jeg har lavet en her, der hedder Shop Indtægter. Den vælger jeg, så er det simpelthen her på den konto, at alle indtægterne fra shoppen registreres. Herefter skal vi indtaste en e-mail, og det er jo så den, der får besked, hver eneste gang der bliver lagt en bestilling. Og sidst men ikke mindst, der skal vi ned i feltet her, afhentningsinfo. Der kan I jo skrive lidt mere information om, hvordan og hvornår og hvordan og hvorledes, at medlemmet kan hente sine produkter efter, at de har bestilt. Så det indtaster I her, så vises det både ude på hjemmesiden og i den e-mail medlemmet til eller modtager i forbindelse med bestillingen. Yes, det indtaster vi her. Herefter kan vi så gå videre til det, der hedder varianter og undervarianter. Og det er jo selvfølgelig i forhold til de produkter, man skal sælge. Her er lidt forskel. Altså skal man have oprettet nogle enkelte emner, såsom tennisbolde eller fjerbold, eller hvad det nu er, jamen så behøver man egentlig ikke at have en variant eller en undervariant. Så kan man godt oprette det ene produkt, som det ligesom er. Men har man noget tøj for eksempel i forskellige farver og størrelser, jamen så skal man så have oprettet de varianter og undervarianter, man har, som så kan bruges, når vi laver selve produktet bagefter. Så skal I oprette de forskellige varianter og undervarianter, I har. Varianten, jamen det er egentlig sådan det overordnede. Det er jo for eksempel størrelse eller farve. Så her igen, bare lige for at vise, hvordan det foregår, jamen så en variant, det kunne for eksempel være en størrelse, eller netop en farve. Så vi indtaster simpelthen bare variantnavnet, vælger sortering, det er hvilken rækkefølge det vises på herover til højre, og ellers så kan man trykke gem og ny, og på den måde oprette alle de overordnede varianttyper, man kan bruge til sine produkter. Igen, størrelse og farve, det er jo nok det mest anvendte, men det kan jo godt være, at der skulle være andre varianttyper, I ønsker at bruge, alt afhængig af hvad I sælger. Men igen, det er jo så selve varianttypen. Undervarianterne, jamen det er jo så de forskellige størrelser og de forskellige farver. Så jeg har snydt en lille smule her og lavet størrelsen small, medium og large herover, men vi kan jo så oprette nogle farver. Man starter simpelthen bare med at vælge den variant, man ønsker at lave en undervariant til. Så i det her tilfælde, nu har vi jo oprettet vores størrelser, nu skal vi oprette vores farver, så vi vælger farven. Vi har en sort. Igen, vi giver den en sortering. Vi trykker simpelthen bare gem og ny, men igen, vi skal jo have oprettet alle dem, vi har, så jeg vælger igen variantfarven, vælger så rød, gem og ny, og vi har simpelthen også en blå. Sådan der, gem og ny. Og på den måde, kan man selvfølgelig fortsætte i det uendelige, han har sagt, og oprette alle de størrelser og farver og hvad det nu ellers kunne være som undervarianter. Men ja, lige præcis. Varianttypen, det er det overordnede, så det er for eksempel størrelse, farve, og undervarianten, jamen det er så de forskellige farver og de forskellige størrelser, man tilbyder. Men det er simpelthen sådan, variant og undervariant fungerer. Og hvad kan man sige, når vi er færdige med det, altså har sat vores shop-info op, har oprettet varianter og undervarianter, jamen så kan vi egentlig trykke gem og luk. Og nu er jeg selvfølgelig det, fordi jeg ikke har oprettet en ny en. Jeg trykker bare luk, og så er vi sådan set klar til at oprette vores produkter. Det foregår så heroppe under selvfølgelig produkter. Igen, man kommer ind på en oversigt, hvor man selvfølgelig kan se alt det, man har oprettet, når der er oprettet noget. Og for at lave en ny, så trykker vi på den grønne opret heroppe i højre hjørne. Så kan jeg prøve at lave 2 forskellige slags for eksempel. Igen, har man bare enkelte emner, jamen så kan man relativt hurtigt oprette det. Så vi har simpelthen nogle tennisbolde, vi sælger. Sortering, det er hvilken rækkefølge det bliver vist i ud på selve hjemmesiden, og vi vælger selvfølgelig igen, hvor indtægten skal være.
Igen, det kan jo godt være, at man har yderligere inddelinger på sin kontoplan i forhold til specifikke varegrupper. Jamen, så kan du simpelthen sætte et specifikt kontonummer på de individuelle varer eller produkter er. Man kan også tilføje et tag, hvis man bruger det. Det er jo noget, man laver under opsætning og tags. Det kan jo også bruges på events og hold osv. Og det er jo så en mulighed, man kan, hvis man har mange produkter, jamen, så kan man bruge tags til at sortere på ud på selve oversigten. Det tilføjer så ikke her. Igen, nu er det tennisbolde, men har man for eksempel en trøje eller lignende, hvor man tilbyder navnefelt, jamen, så kan man aktivere det, og så vil der simpelthen være mulighed for at indtaste sit navn ude på bestillingen med sin trøje, og så kan man jo så, eller selve trykkelsen og alt det der, det står jo selvfølgelig selv for, men så har man muligheden for at indtaste, hvad man ønsker, der skal stå på trøjen for eksempel. Men det kan man aktivere der. Og sidst men ikke mindst, jamen, der er der så en lille editor, hvor man kan lave en yderligere beskrivelse af sin varer. Så vi skriver her 3. Sådan der. Igen, vi trykker gem og luk, og så kan vi så gå videre her, og der skal så indtastes en pris, naturligvis. Man indtaster, hvor mange af det pågældende produkt har man på lager. Online og offline dato, det er simpelthen, hvornår det bliver vist ud på hjemmesiden. Så igen, har man varer, man ved, at man har i lang tid, jamen, så kan man selvfølgelig bare sætte offline datoen til langt ude i fremtiden. Igen, vi sætter en sortering. Størrelse og farve skal vi jo ikke bruge nu her, men igen, klikker man der, jamen, så kan man selvfølgelig se de undervejende, man har oprettet. Men det kommer vi tilbage til lige om lidt, hvor vi prøver at oprette en trøje. Vi skal også have tilføjet et billede. Igen, man klikker i billedet, den åbner automatisk et vindue til egen computer, hvor man så kan finde det billede, man ønsker at have på. Ellers så trykker man simpelthen bare gem og luk. Jeg ved ikke, hvorfor det lige var noget, der drillede med navnet der, men igen, når vi kan se, at alle de røde knapper er væk, sådan så vi kan se, at vi har udfyldt alt, hvad vi skal, jamen så trykker man simpelthen bare gem og luk, og så har vi oprettet vores første produkt her. Igen, nu, det var jo så bare et enkeltstående produkt, nu kan vi jo prøve at oprette for eksempel en trøje, en træningstrøje. Så vi trykker opret igen. Jamen, det er en trænings-t-shirt, eller hvad man nu kalder sådan noget. Igen, vi giver den pågældende en sortering, vælger, hvor den skal bogføres, eventuelt tag, hvis man bruger det. Jamen, det her det er en trænings-t-shirt. Vi kan godt putte et navnefelt på, hvis det er det, man ønsker. Og igen, man kan lave en beskrivelse, hvis man ønsker det. Herover igen, vi indtaster en pris. Vi har 10 af den her på lager, og her skal man jo så selvfølgelig tænke lidt længere ind, fordi her skal vi jo så huske, det her det er den specifikke vare. Så igen, det her det er jo, hvor mange vi har af for eksempel en small sort. Så man opretter simpelthen den ene, eller hvad kan man sige, varianten af gangen. Så igen, en pris, hvor mange har vi af for eksempel small sort, så det er dem, vi opretter i første omgang. Igen, vi sætter en slutdato til ud i fremtiden. Vi opretter vi tager et billede. Igen, nu ved jeg godt, at den her den ikke er sort. Men vi vælger en, og så kan vi så simpelthen trykke gem og luk. Så har vi oprettet den. En smart feature, det er så, at man kan, for ikke at skulle igennem hele møllen igen, jamen så kan man simpelthen redigere den enkelte, hvad kan man sige, produktet, hop direkte herover, eventuelt ændre, hvis det er, men den kopierer ellers alle de samme funktioner, så der kan man nøjes med bare at vælge en ny af dem, eller en ny størrelse, en ny farve, tryk gem og luk, og på den måde, der kan man så hurtigt få oprettet, hvad kan man sige, alle sine forskellige varianter og undervarianter. Men igen, nu har vi fået oprettet nogle varianter, så nu kan vi jo prøve at gå ud på hjemmesiden og se, hvordan det ser ud. Eller vi har fået oprettet vores produkter, ja præcis. Vi går ud på hjemmesiden, går under shoppen, og her kan vi jo så se nu vores produkter, der er oprettet. Igen, der er mulighed for at indtaste navn på trøjen, fordi det aktiverede vi jo. Man kan vælge de forskellige varianter, der er. Så
Så der klikker man jo bare på den, man skal bruge. Så trykker man læg i kurv, og så kommer man jo over til betaling. Som medlem, der gennemfører du så selvfølgelig betalingen. Her skal man så være opmærksom på, som administrator igen, når et medlem lægger en bestilling, jamen så ryger der en mail afsted til den administrator, hvis e-mail vi er sat op her under Shop Info. Og så kommer bestillingen herind under bestillinger at ligge. Igen, nu kan jeg ikke vise noget her, fordi der ikke ligger en decideret bestilling, men her kan man se selvfølgelig, hvem det er, hvad det drejer sig om osv. Og der vil så være en knap herovre til højre, der hedder træk beløb. Og den går man selvfølgelig ind og klikker på, når man har udleveret produktet til medlemmet. Så bliver de penge, der er reserveret på kortet i forbindelse med bestillingen, trukket. Og herefter, som sagt, så kommer betalingen selvfølgelig automatisk ind i regnskabet og registreres her og så videre. Men ja, det skal man huske, at når bestillingen er lagt, jamen, så skal man som administrator herinde under shoppen og bestillinger, og så trække selve beløbet, når produktet er udleveret. Men det er simpelthen sådan, man sætter shoppen op, opretter forskellige produkter, enten med eller uden varianter og undervarianter, og hvordan man så efterfølgende behandler bestillingen, når den er lagt. Så det var en kort gennemgang af funktionen Shop.